Jeg har kaldt i dag for den religiøse skole. Det vi skal se nærmere på er, hvordan tro og kirke var dybt integrerede elementer i den danske grundskole. Også i nyere tid. I den periode, jeg især beskæftiger mig med fra 1850 til 1920. Det er et forhold, som er svært at sætte sig ind i med vores baggrund i et værtsligt samfund. I dag er det den almindelige forståelse, at religion er noget, der hører en temmelig fjern fortid til. Eller også er der noget, der kommer til os udefra fra fremmede kulturer. Og den forståelse har også haft indflydelse på skolehistorien. Jeg vil mene, at religionen er skrevet ud af den nyere danske skolehistorie, og af dansk historieskrivning i det hele taget. Når jeg siger nyere skolehistorie og Danmarks historie, så taler vi om perioden ca. 1850-1950, eller midten af 1900-tallet. Det vil sige, de første 100 år efter, at Danmark var blevet demokrati, og på vej til at blive et moderne samfund. Og hvad vil det så sige, at religionen er skrevet ud af nyere skolehistorie og Danmarks historie? Jeg har fundet et eksempel frem, som skal illustrere, hvad det er, jeg mener. I den her jubilæumsbog fra, eller for Danmarks Pædagogiske Bibliotek, som hedder Skolefag i 100 år, den er fra 1995, der får vi et kort historisk oprids i indledningen. Det er historikeren Vagn Oluf Nielsen, som skriver og jeg citerer. Det danske samfunds udvikling i 1800-tallet efter skolelovene i 1814 var præget af store økonomiske, sociale, politiske og kulturelle forandringer og brydninger. Lad I mærke til, hvad det var for begreber, der karakteriserede udviklingen. Det var økonomiske, sociale, politiske og kulturelle forandringer. Religionen er ikke nævnt, Måske gemmer den sig under begrebet kulturelle forandringer. Det kan godt være. Men religion og tro er i hvert fald ikke tilskrevet nogen selvstændig rolle som udviklingsfaktor. Og det er fuldstændig arketypisk for den danske historieskrivning om det 19. og det 20. århundrede. Det er altså ikke noget, der er specielt for, for den her ellers udmærkede bog. Det betyder jo ikke, at der ikke er skrevet om kirke, religion og tro i skolehistorien og i Danmarks historien for nyere tid. Der findes glimrende specialstudier, og jeg har listet nogle af de vigtigste op for skolehistorien til sidst på en litteraturliste, som præsenteres som sidste powerpoint. Der er jo også skrevet om mænd som Kristen Kold og Grundtvig, for hvem kristendommen selvfølgelig spillede en mægtig rolle. Men også her har vi at gøre med, hvad man kunne kalde nichelitteratur, der særligt har fokus på friskolen og højskolen. Problemet er altså ikke, at der absolut intet er skrevet om kristendommen i skole og uddannelse. Men problemet er snarere den generelle underbelysning eller udgrænsning af religion og tro, som de helt centrale dynamikker, ja, selvstændige udviklingsfaktorer, de var i skolehistorien. Og det handler forelæsningen om. Jeg skulle også at nævne, at der er en ny teoretisk interesse for at forstå religion, kirke og tro mere udfoldet og nuanceret. Og der er der også en henvisning til, til sidst i min litteraturliste. Men først lidt om rammerne for øh, religionen i skolen, og jeg har skrevet nogle hovedpunkter her på sliden, så I kan følge med. Øhm, skolen var en del af kirken, og det galt hele 1800-tallet igennem, og de første årtier af 1900-tallet. Læreren var en kirkelig embedsmand. Det kan vi blandt andet læse ud af den lærered, som enhver lærer skulle underskrive, når han fik sin første faste stilling som lærer. Har lovet læreren, og så citerer jeg trofast at varetage sit embede i kirken og skolen. Slut. Og det er altså et lærerjob, vi har tale om her. Uanset at det jo beskrives som et embede i kirken og skolen. Og eden slutter, så sandt hjælpe mig Gud og hans hellige ord. Undervisningsvæsenet hørte øh, også sammen med kirken administrativt under kultusministeriet. Og det skal vi ikke forstå som ministeriet for kultur, selvom man måske kunne tro det ud fra navnet. Men det var derimod ministeriet for kulten, altså religiøse og åndelige områder. Skolen var på alle niveauer underlagt et kirkeligt tilsyn, bortset fra i København. Det vil sige, at på landet og i købstederne var præsten den lokale tilsynsførende, og på det næste niveau i skoledirektionen, der var præsten den daglige leder. Han havde et afgørende ord, for eksempel når det galt ansættelser af lærere, og han havde også pligt til at føre tilsyn. Og det samme galt du biskoppen. Tilsynet omfattede også lærerens religiøse overbevisning. Man kunne selvfølgelig ikke have en lærer, der ikke tilsluttede sig den evangelisk lutherske trosbekendelse, som var og fortsat er grundlaget for den danske folkekirke. Det kunne være fyringsgrund. Skolehistorikeren Erik Nør har kortlagt en række konkrete afskedelsessager fra slutningen af 1800-tallet i sin bog Skolen, Præsten og Kommunen. Her møder vi for eksempel lærer A.K. Sørensen fra Frejlev ved Aalborg. Sørensen meddelte selv i 1883 til sin overordnede, at han var uenig i læren om arvesynden, og desuden ønskede han, at undervisning om forsagelsen og trosbekendelsen først skulle foregå ved konfirmationsalderen. Samtlige instanser, og altså også lærer Sørensen selv, mente, at han hermed var uegnet til at varetage sit lærerembede i Folkekirken, som det hed. Selvom det altså stadigvæk var et skolelærerembede, det handlede om, og han blev fyret. Han ansøgte om pension, men det fik han ikke, for han havde jo selv bragt sig i sin uheldige situation, fastslog retten. Det virker temmelig stødende for os i dag, men det gav bare fuldstændig mening, når et af skolens vigtigste formål var religiøst. Religion var også det vigtigste enkeltfag i grundskolen frem til skoleloven 1899. Fra 1899 blev timefagfordelingen for første gang fastsat centralt, og nu blev dansk så langt det største fag. Men både dansk og også andre fag, især historie, var stærkt præget af kristendommen fortsat. Og det galt faktisk også naturhistorie og naturlæger, som svarer sådan nogenlunde til, hvad vi i dag kalder geografi og biologi som langt op i tid blev formuleret inden for et bibelsk udviklingssyn. I biskop Balslevs Bibels historie, som var langt den mest almindelige og som blev brugt overalt i grundskolerne, der var der en tidstavle, som angav verdens skabelse til omkring år 4000 før Kristus. Og det er jo den tidstavle, vi ser her, og jeg håber, I kan, I kan se, hvad der står. Det er lidt småt, men heroppe har vi skabelsen omkring år 4000 før Kristus. Tidstavlen er jo et eksempel på, hvordan tro og videnskab, religion, historie og naturopfattelse var vævet sammen i undervisningen til, hvad man med et moderne udtryk kunne kalde en holistisk omverdensforståelse. Biskop Balslevs bog kom i hundredvis af oplag, bogstaveligt talt. Men fremstillingen var uændret, øh, også med den her tidstavle, frem til 1909. Og der blev tidstavlen så revideret en lille smule. Så gik øh, skabelsen ud, og øh, verdenshistorien begyndte med Abraham år 2000 før Kristus. Den moderne udviklingslære, altså Darwins evolutionslærer, var meget længe om at finde ind i undervisningen. Der skal vi et godt stykke op i det 20. århundrede. Også læreruddannelsen var religiøs. Forstanderne for statsseminarierne var samtidig præster, bortset fra på Jonstrup og religion var et hovedfag på seminariet, ligesom faget talte dobbelt i læreuddannelsens afgangseksamen. Et skønt billede på kirkens og skolens stilling i det danske landbrugssamfund har vi i de såkaldte sovnekort, kort, som blev fabrikeret og solgt over det meste af landet omkring år 1900 af Grocer Trøst Hansen. Og her har vi et eksempel på et sovnekort fra Tved på Mols. Trøst Hansen rejste rundt i hele landet og indsamlede billeder og oplysninger om præster og lærere i de danske sovne, og så trykte og solgte han de her kort. Og der findes over 330 forskellige øh, sovne, som er portrætteret på Trøst Hansens sovnekort. Og vi ser jo her kirken i midten, og kirken også der, og så skolerne øh, garneret rundt om. Og oppe i læseretningen herfra, der har vi så sønnets øh, førende mænd. Øh, fra venstre jo præsterne, og herefter lærerne. Og det hele sat op i hierarkisk orden. I læseretningen med første læreren først, og så anden læreren. Og hvis der var en inde, og det var der så ikke et tved, men så ville hun så komme til sidst, hvor hun var både kvinde, og hun var dårligere uddannet, og hun blev også lavere løn. Men i en typisk fremstilling af nyere dansk skolehistorie, der vil man som oftest møde en modstilling mellem på den ene side progressive, fremskridtsorienterede idéer og kræfter, der brydes med mere konservative synspunkter og interesser på den anden. Og i den dikotomi hører religionen og kristendommen i reglen til som konservative kræfter i historien. Det kan man selvfølgelig også finde mange eksempler på, at det var Alligevel vil jeg hæve det, at det er en skematik, der giver et ret fortegnet billede af skolens historie i det 19. århundrede. For en meget stor del af fornyelserne af skolen, det kom netop fra religiøse bevægelser og enkelte personer, der kæmpede med en fantastisk gejst for at indføre nye fortolkninger af kristendommen i skolen. Det var fortolkninger, der havde deres inspiration i de folkelige vækkelsesbevægelser, som voksede frem i første halvdel af 1800-tallet, og som fra starten var i skarp opposition til den officielle kirke. Men mange af dens synspunkter vandt gradvis indpas overalt, også i den officielle kirke og i høj grad på seminarierne og i skolerne lokalt, som 1800-tallet skred frem. Nogle hovedpunkter i den nye religiøse kritik af den officielle kirke og skolepolitik var, at den kristne dogmatik skulle ud af skolen, eller i hvert fald skulle den spille en langt mindre rolle. Det betød selvfølgelig ikke, at skolen ikke skulle være kristen, eller at kristendommen skulle ud af undervisningen. Kritikken var især rettet mod de dogmatiske øvelser, som fyldte rigtig meget i det, man kaldte lærebogsundervisningen i folkeskolen. Og det vil sige at i indøvelsen af de grundlæggende trossandheder som i den typiske skolepraksis foregik hver eneste dag ved, at børnene skulle lære stykker af de obligatoriske lærebøger, som var skrevet enten af biskop Balle eller biskop Balslev. Dem skulle de remse op, og det var de eneste dogmatisk religiøse lærebøger, der var tilladt. Dogmatikken var alt for abstrakt og spidsfindig og virkede stik imod sin hensigt, sagde kritikerne. Dens terperi var goldt og udvendigt. Kristendommen skulle ikke dyrkes ved forstandsøvelser, sagde man, men derimod ved personlig vækkelse, ved følelse og indlevelse. Kritikken af lærebogsundervisningen blev derved også en pædagogisk-didaktisk kritik. I stedet for gold udenadsremseri skulle den mundtlige fortælling bruges som pædagogisk metode. Fortællingen var et fantastisk redskab til at vække børnene til ægte tro der skulle tales til børnenes forestillingsevne og til deres fantasi. Det var de helt afgørende nye elementer i undervisningen, som også kom til at slå meget bredt igennem i hele skoleverdenen op mod slutningen af 1800-tallet. Og det var også en tilgang, der kom til at fremme et ændret barnesyn, der i højere grad ville tage hensyn til, at barnet havde sine egne særlige udviklingstrin. Og det var noget, der igen blev helt centralt i den nye børnepsykologi, som vandt indpas især efter år 1900. At tale til barnets indre forestillingsevne, dets fantasi og sanslighed, foldes ud på mange måder i tiden omkring år 1900. Blandt andet blev et nyt didaktisk redskab lanceret som noget helt afgørende for børnenes indlæring, og det var under slagordet anskuelsesundervisning. Anskuelsesundervisningen blev en obligatorisk metode i en række fag i den reform af grundskolen, som kom i 1899, og i det efterfølgende såkaldte styrske cirkulære, der for første gang centralt fastlagde detaljerede fagbeskrivelser med krav til indhold og metoder i folkeskolen. Men billedbrugen i grundskolen som anskuelsestavlerne de var faktisk forberedt og didaktisk i talesat via den fortællende bibelshistoriske undervisning, som gik sin sejrsgang rundt om i rigtig mange lokale skoler i hele anden halvdel af 1800-tallet. For børnene i 1800-tallets skoler var billeder jo en sjældenhed, så fortællinger og især kombinationen af fortælling og billeder var stærke midler til at understøtte elevernes opmærksomhed og deres koncentration og hukommelse for det, der skete i undervisningen. Og det skal vi jo også se nogle eksempler på. Det her er jo en af de øh, mange anskudselstabler, der blev lavet til faget religion. Jeg håber, I kan se de dramatiske detaljer, hvordan de redseslagende israelitter bliver angrebet af giftslanger. Drama, uhygge, fascination. Det har ikke været svært for børnene at leve sig ind i fortællingen om kog og fra fjerde Mosebog. Jeg ser ved Jerikos fald. Der er mange pragtfulde anskuelsestavler, og ikke kun til religion. Efterhånden kommer også de øvrige fag med, men de gamle testamentlige fortællinger havde jo rigtig meget at byde på billedmæssigt, som man ser så fint. Og de her to, jeg har vist, er fra en serie på 20 billeder, som blev trygt i 1866. Og det var nogle af de tidlige, og de blev anbefalet til skolerne af Kultusministeriets pædagogiske konsulent Jens Holbæk, som også var skoledirektør i København. Omkring århundredeskiftet, så kommer der jo flotte serier i farver, som de 12 billeder af Jesu liv, som Paul Steffensen malede, og vi ser her Jesus og de små børn. Og det er lidt fad i stilen, synes jeg, men jeg er sikker på, at det har gjort et stort indtryk på eleverne. Så nu har jeg talt meget om kristendom og kirken, så troens betydning for grundskolen, men der var selvfølgelig også mange faktorer i perioden, der trak i andre retninger. Og så har jeg listet nogle af hovedpunkterne her. Moderne videnskab, især de fremstående naturvidenskaber kom til at spille en stor rolle, ikke mindst for udviklingen af pædagogikken og siden psykologien på universitetet. Man kan sige, at hvor teologien havde domineret pædagogikken omkring midten af 1800-tallet, så kom psykologien i stigende grad til at definere barnesyn og undervisningsmetoder ved begyndelsen af det 19. århundrede. Og teologien blev så henvist til religionsfaget i skolen. Der opstod stærkt religionskritiske miljøer i København fra 1870'erne, men når jeg har skrevet her på sliden, at de var små, så mener jeg, at de ikke havde nogen bredere gennemslagskraft i grundskolen og blandt det store flertal af lærere før langt senere. Altså, der skal vi op efter 2. verdenskrig. Til gengæld var der en stigende trang til at ville begrænse kirkens indflydelse på skolen ud fra professionelle interesser. Og det var jo ikke mindst hos lærernes organisationer. Der kom nogle stærke fortalere for at afskaffe præsternes tilsyn med skolen. Ikke så meget af religiøse grunde som af fagpolitiske. Lærerne ville ikke stå under præsten i pædagogiske spørgsmål. Det kunne man godt blive enige om i Danmarks lærerforeninger, har krævet man lærere som tilsynsførende. Men ved en afstemning i 1909, og det er jo også værd at lægge mærke til, blandt 3.500 medlemmer af Danmarks Lærerforening, ønskede to tredjedele fortsat, at kirken skulle være repræsenteret i det lokale tilsyn med skolerne. En anden udfordring til religionens dominans var jo de øgede videnskrav, der betød, at de øvrige fag blev opnormeret, og religionsfaget så gradvist relativt nednummeret på skoleskemaet. så er vi nået frem til konklusionen og afslutningen på forelæsningen. Jeg har argumenteret for, at det er nødvendigt at forstå den danske grundskoles nyere historie i et tæt samspil med udviklingen i kristendommen og kirken. Det vil give et mere nuanceret, en mere nuanceret forståelse af udviklingen, også frem mod vores moderne skole i dag. Tænker vi ikke religionen systematisk sammen med skolehistorien som en dynamisk udviklingsfaktor, så risikerer vi, det værste er alt for en historiker at opbygge anachronismer og i sidste ende fejlslutninger og simplificeringer af historien. Og det er jo ikke så godt. Og i et nutidigt perspektiv vil en mere nuanceret forståelse af religionens rolle i det danske samfund kunne udvide vores muligheder for at håndtere de udfordringer, vi står i i dag i et flerreligiøst samfund. Tak for jeres opmærksomhed. Og så vil jeg til sidst give jer kort litteraturliste, som jeg har lovet tidligere i forelæsningen.